Du ligner en, der mangler en ny bil. Hvad med en Mitsubishi Colt med lavt benzinforbrug og masser af plads fra 120.000? Eller en Colt Elegance i kampagneversion med blandt andet aircondition, fartpilot og bagsensor for 140.000? Måske vil du have en større familiebil. Så vælg en Lancer med økonomisk benzinmotor eller kraftig 150 hestes dieselmotor som sedan eller rummelig sportback. Altså en Colt fra 120.000 og en Lancer fra 200.000. Se mere på Mitsubishi.dk. Multitaps har en ny serie med kalk og D-vitamin for dine sunde knogler. Gå på apoteket og find ud af, hvilken af vores 3 varianter, der er den helt rigtige til dig. Husk dine knogler. Multitaps, der er også et produkt til dig. Fås kun på apoteket. Verisure er et nyt smart brandalarmsystem. Højdetektorerne taler til dig, men de taler også med hinanden. Hvis en af højdetektorerne mærker røg, siger den det til de andre detektorer i huset, så de alle sammen slår alarm samtidig. Røgdetektorer, der taler med hinanden, redder liv. Bestil et gratis eftersyn af din brandsikkerhed på verisure.dk. Nu skal du møde det første par i den nye sæson af Hvem kender hvem? God aften og velkommen til Hvem kender hvem programmet, hvor vi dyster to kendte, der kender hinanden rigtig, rigtig godt. Vi skal se, hvem kender hinanden bedst. I aften får jeg besøg af 2 sjælevenner, 2 kollegaer. Tag godt imod entertainerne. Finn Nørbegaard og Jakob Haugaard. Velkommen til. Prøv at høre i gang. I har jo kendt hinanden i rigtig, rigtig mange år. Kan du huske det første møde? Ja, det var sådan en forretningsagtigt noget. Fordi vi havde os til at lave noget. Og så, så har Finn og mig været sammen i 5 minutter, så må vi lige have kendt hinanden altid. Finn, hvornår blev du først bekendt med Jakob? Da jeg kom til Aarhus i 79, der er Jakob sådan set allerede både berygtet og berømt. Og da jeg hørte nogle oplevelser med ham, og så når jeg så ham først, ja, det er så måske sådan 3-4 år før vi rigtig mødes. Og det er så et lille lukket show oppe på noget øst for Paradis, hvor vi var ikke ret mange publikummer. Jakob Haugaard kom ind sammen med sin gode kollega på saxofon, og han har så gennemset en lille shit på. Og starter så, og så med sit store skæg og sige, hey, ved I godt, at sammen i dansk